Og goddag. Mit navn er Per Bøje. Jeg er den konservative folkekandidat i Randers. Det er mig, der er den moderne konservative stemme. Jeg er en hip ung mand på 30 år, der læser politik og administration på Aalborg Universitet. Det er en meget moderne uddannelse. Derudover er jeg blandt andet formand for Dronningborg Menighedsråd. Altså et ganske almindeligt moderne menneske. Når folketingsvalget kommer, så vil jeg blandt andet gå til valg på, at vi skal have en styrkelse af den danske folkeskole. Således at vi får en hip og moderne folkeskole med større faglighed. Jeg vil også arbejde for, at vi får et hipt og moderne samfund med færre regler og mindre byråkrati. I dag har vi alt for mange regler og alt for meget byråkrati. Vi skal have folk til igen at tage ansvar for sig og for sine. Endelig så er jeg meget glad for at komme fra en moderne by som Randers. Derfor vil jeg tage det som en stor ære at få lov til at repræsentere min hjemegn på Christiansborg. Men alt det kunne jeg godt tænke mig at fortælle mere om en anden god gang på samme kanal. Nu vil jeg vende tilbage til mit meget vigtige arbejde som folketingskandidat.